Jeg ved, Jonas bor i Silkeborg. Deres keeper. Hvor lang tid har jeg? Jeg står og tænker, at jeg ikke kommer i tanke om nogen endnu i hvert fald. Nu skal jeg lige tænke mig om, hvem kan det være? Det er faktisk lidt. Det er ikke Jonas Hansen. Nej. Nej? Nej. Nej, jeg er ikke kommet på nogen endnu. Nej, der er heller ikke nogen. Nej. Så skal jeg måske have lidt hjælp. Der er ikke nogen. Der er ikke nogen? Nå, okay, så derfor. Okay, snydespørgsmål. Ja, snydespørgsmål. Så det ved jeg faktisk ikke så. Det er første gang, de står i det med. Jamen det er jo efter, de blev lagt sammen, så ved jeg sgu ikke... 0 vil jeg faktisk tro. Men det er rigtigt. Ja. Det tror jeg ikke, de har før. De har i hvert fald en bronzemedalje, så må ikke det er den eneste. Vi vil få nogle stykker. Har de fået 2 måske? 3 bronze. 3 bronze? Ja. Ah, okay. Har de i hvert fald vundet en del. Jeg tror, de har vundet 3 bronzemedaljer inden for den seneste årrække i hvert fald. Så jeg ved ikke længere tid tilbage end det. Nej, det er helt rigtigt. De har 3. Der er 3 bronze, okay. Ja. Må ikke det er Anders Øksler. Jo, det er rigtigt. Han er årgang 79. Ja, hvis det du er ved det. rigtigt. Ja. Men bonus, der får ekstra Han er point på det, eller? Ja, det kunne du godt få. Anders Øksler. Jeg skulle til at sige, tæller Søren Hansen stadigvæk med? Det er faktisk ikke, om han gør. Ej, det må næsten være Anders Øksler, tænker jeg. Ja, det er rigtigt. Ja, Jonas Larholm. Ja. Wismark var måske også i Aalborg i sin tid. Hvem har vi så? Så har vi... Jonas Larholm har i hvert fald vundet med Aalborg V'er. Jeg ved, at det må være Øksler. Wismark har faktisk også været med. Så begynder jeg at dø lidt hen. Larholm har helt sikkert også været med. Jeg har valgt at spille sammen med Wismark og Larholm, det vandt DM-guld. Og så skal vi have fundet en mere. Så er jeg jo presset. De har en fortid i Kolding. I Kolding? Øksler selvfølgelig. Ja. Og hvem har vi så ellers, der har spillet i Kolding? Nu må jeg se, hvem har ellers gjort det. 4 stykker der. Og det har jeg lidt svært med det lige at komme i tanke om. Wismark mener jeg faktisk, at var med en sæson der ved Aalborg. Han må også have fået den. Hvad sagde den? De har en fortid i Kolding. Fortid i Kolding? Ja. Nå ja, Anders Øksler har selvfølgelig også vundet. Ja. Det er rigtigt. Det var Vesterholm, ja. Ja, rigtigt. Saten er den sidste. Det kan jeg ikke lige hitte ud af. Patrick Vesterholm. Ja, okay. Træner, det er klart. Ja. Det var et trick-spørgsmål. Jamen altså, der er jo flere, der er blevet hos Østerby borgmesterne, så er det også Ulla Tørnes. Det er ikke nogen af dem, du tænker på? Nej, jeg tænker på en tidligere minister. Tidligere minister? Ja. Okay. Der er faktisk lidt på bagbund lige nu. Det er en tidligere minister. En kvindelig minister, er det ikke? Nej, er det ikke det? Nå, så er jeg ikke med. Det er Søren Gade. Søren Gade, ja. Ja. Det er skidt. Min far, han er jo politiker, så det er jo faktisk ret skidt, jeg ikke kan huske det. Så... Tidligere forsvarsminister. Det kan jeg simpelthen ikke huske. Nej, Søren Gade. Søren Gade? Ja, det er rigtigt. Ja. Som er født i Holstebro. Gade? Ja. Du er den første til at kunne sige det. Ja. Det var godt. Yes. Ja.